En fedtsyre er en karbonylsyre med en ligekædet karbonhydridkæde med mere end 3 C-atomer og en enkelt karbonylsyregruppe i den ene ende. Hvis en fedtsyre ikke har nogen dobbeltbindinger, så kalder man det en mættet fedtsyre, og hvis den har dobbeltbindinger, så kalder man det en umættet fedtsyre. Det fremgår desværre ikke på billedet her, men der findes fedtsyrer med dobbeltbindinger. Desto flere dobbeltbindinger der er i fedtsyrerne, jo lavere er smeltepunktet, fordi styrken af de bindinger, der holder fedtmolekylerne sammen, nedsættes. Nu går vi fra at tale om fedt til signalstoffer. Nu vil vi gerne tale om eicosanoider. Eicosanoider indeholder 20 C-atomer, og det er altså cellernes indbyrdes sendebud og kommunikation mellem cellerne. Det kan fx være mellem muskel- og nerveceller. Det styrer dermed også fremkaldelsen af smerter på celleniveau. Eicosanoidernes dannelse og funktion er desværre uhyre kompliceret og kun forstået i et begrænset omfang. Vi nøjes her med at se på et ganske lille hjørne. Det drejer sig om dannelsen af stoffet prostaglandin H2. Nu ser vi lidt nærmere på dannelsen af prostaglandin H2. Prostaglandin H2 dannes i cellerne ud fra carboxylsyren arachidonsyre, så vi ser lidt nærmere på den. Arachidonsyre har 19 carbonatomer med tilhørende hydrogenatomer. Enzymet cyklooxygenase omdanner arachidonsyre ved 2 reaktioner efter hinanden. I den første reaktion adderes 2 dioxygenmolekyler, så der dannes 2 peroxider. En peroxid er en dioxygenbro. I den anden reaktion omdannes den ene peroxid til en hydroxygruppe. Det dannede stof er prostaglandin. Det var altså en ormer. Dannelse af prostaglandiner, det er der behov for at give hjernen smertesignaler. Cyklooxygenase. Det er et protein, der er opbygget af 604 aminosyrer, kan reagere med arachidonsyre. Det er et enzym, endda et dobbeltenzym. Cyklooxygenase og peroxidase har 2 aktive steder. Epinefrin og acetylsalicylsyre sætter sig på enzymets aktive områder og blokerer for smertesignal. Acetylsalicylsyre ødelægger COX og kan gendannes. Det forhindrer blodpropper.